På Kirkens Korshærs vegne er det en rigtig stor glæde for mig i dag at lykønske os alle sammen med det her sted. Vi er helt overbevist om, var vi også inde, men efter vi har set det i drift her i halvanden uges tid, at det bliver et rigtig godt tilbud til vores brugere, hvor vi kan tilbyde en hel masse gode ting til dem i rigtig gode og optimale omgivelser. Den nye dagvarmestue her er produktet af mange års arbejde med at skræddersy et tilbud til de mest udsatte borgere i byen. Så de kan få mulighed for at tage de første skridt hen mod at tage vare på eget liv. Jeg synes, det sådan kalder på det der, man siger, at et godt samfund, det kendes på den måde, man behandler sine svageste. 1, 2, 3, nu. Vi er med til åbningen af Kirkens Korshærs nye dagvarmestue for byens sociale udsatte, hjemløse og misbrugere. Den nye varmestue er placeret på Østerbro, Østergade 55 i udkanten af centrum, og skal efter mange og lange overvejelser erstatte varmestuen i Pantheonsgade. Når vi overvejer noget i Kirkens Korshær, så kan vi godt lide at gøre det ordentligt, og fordi nogle af de beslutninger, vi kan tage, kan have alvorlige konsekvenser for de gæster, vi har og de brugere, vi har. Så derfor har overvejelsen været om et tilbud her i Østergade, uanset hvor godt det end måtte blive, om det var noget, der var attraktivt for brugerne, og noget, som brugerne kunne bruge i deres hverdag. Ja, for jeg kan nemlig huske, at din kollega, Karin Skyldstrup, sagde for nogle år siden til os, at Kirkens Korshær skulle være der, hvor at de udsatte var, og det var som regel altid i byernes centrum, og det her er jo ikke lige i byens centrum. Nej, men en af de overvejelser, vi havde i forhold til Østerbro og Østergade, det var faktisk, at der i forvejen i Grønlandsgade ligger et rusmiddelbehandlingscenter, hvor der kommer rigtig, rigtig mange mennesker hver dag, som er jo også en del af vores målgruppe, hvor vi tænkte, at der fik vi foræret lidt nogle gratis brugere, som alligevel skal den vej hernede forbi i løbet af dagen, og så må ikke de vil kigge ind og tænke, at det var noget for dem, det her tilbud også. Så vi tænker, vi lagde os lidt, hvor brugerne var i forvejen alligevel her. Den nye varmestue erstatter varmestuen i Pantheonsgade, der tæt på gågaderne af Brands Klædefabrik de senere år var udsat for jævnlig debat, når brugerne og deres misbrugsproblemer blev for synlige i gadebilledet. Og derfor valgte Kirkens Korshær og kommunen for et par år siden at flytte natvarmestuen og nu også dagvarmestuen til nye lokaler på Østerbro. De sidste 10 år, siden Brands Klædefabrik lukkede i 80'erne, det blev omdannet til bymidte, jamen så er bymidten stille og roligt vokset. Og det gør, at hvor at Kirkens Korshærs varmestue i Pantheonsgade, før han lå i udkanten af bymidten, så lå den faktisk lige midt i bymidten. Og det kunne vi se de seneste år, det gav nogle konfrontationer med omgivelserne, som vi til sidst fandt ud af, at det var faktisk uværdigt for alle parterne. Det var uværdigt for brugerne, at de på den måde skulle have udstillet deres misbrug, fordi de her historier, de endte altid i pressen. Og der var også en vis uværdighed for naboerne, fordi mange af de efterladenskaber, der er ved misbrug med kanyler og ting og sager, baggård og trappeopgange, det er ikke sjovt for børnefamilier at bo iblandt. Så derfor så var det en fornuftig løsning at rykke pansons, altså rykke varmestuen ud her på Østergade, som nu ligger i udkanten af bymidten. Siger socialrådmand Peter Rabeck Juhl, der i en pressemeddelelse skriver, at den nye varmestue samtidig bidrager til, at Østerbro bliver et trygt sted at bo og færdes. Det harmonerer ikke sådan lige med det, du står og siger omkring, hvordan det var inde i centrum. Jo, fordi at i centrum, det egner sig ikke til det mere. Det er det der pointen. Bygningen i Pantheonsgade var lille og snæver. Der var ikke udemiljøerne, der var improviseret til forholdene. Gaden er smal, så var der to, der sad på fortoget. Så var det næsten som at sætte dem op på en teaterscene med spotlight på. Her er dagvarmestuen indrettet efter brugernes ønsker og de krav, der er til, at det kan fungere. Der er et gårdrum, hvor man også kan have hunden med. Der er en natvarmestue lige ved siden af, og hele miljøet omkring er meget mere åbent. Og det gør, at det egner sig meget bedre til at rumme og have en dagvarmestue. Og ikke mindst at have de brugere, som jo har en meget, meget anderledes livsførelse, end de fleste har. Der var ikke mange af de daglige brugere med til den officielle åbning. Men efter at have haft åbent en uges tid, har varmestuen konstateret, at de fleste af de gamle, plus nogle nye brugere, har fundet vej til Østerbro, hvor der er de samme tilbud i form af billig mad, mulighed for netværk og omsorg, stofindtagelsesrum og en natvarmestue med plads til flere,
og så et større gårdrum, der er knap så synligt, som tilfældet var i Pantheonsgade. Det er helt optimalt i forhold til, hvad brugerne har ønsket, og hvad personalet har ønsket. Det vil sige, at vi kan simpelthen lave en bedre indsats i en plan, end hvad vi kunne i tre etager inde i Pantheonsgade. Så på den måde kan man sige, at vi for de samme penge faktisk får endnu mere ved, at bygningen nu er optimal og er velbesøgt. Og det er det, der går ud på for os, når vi arbejder i Kirkens Korshær, det er at være der for nødstedte mennesker.